sammen med Left 4 Dead Let's Play. Jeg er sammen med Mark. Altså, jeg tror vi skulle sige det, men okay. Og William. Så vi kender ikke noget, og kender heller ikke Elias. Og han opstarter en ny kanal, som hedder Elias Rasmussen, og det ved jeg ikke helt hvorfor. Nej, men har jeg ikke lov til at have det, jeg kalder det? Ja, men skal jeg lige lave en video, og så tænker vi den kanal ud, eller hvad? Men så... ja, lad os bare spille. Ja, det er altså, du ikke har nogen ind. Det vil jeg gøre. Fuck det får jeg nok. Jeg kan lave den. Jeg laver der egentlig lige. Jeg har et program. Jeg har et program, der peger. Scene med 4D? Hvad siger du? Hedder det scene med 4D? Nej, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske. Altså min hedder scene med 4D, det er nok det mest populære spil nu indtil nu. Det går ikke så godt. Jeg håber ikke, jeg falder ned. Hej Morten Warfare 3 begge to? Help! Hvad? Hej Morten Warfare 3? Det har I. Har du? Jeg får det. Fordi jeg har fået Det går ikke lige så godt. Jeg får det. Jeg får det med munden. Ja, sådan der. Hvad siger Kom så. Har du ikke set det? Men det får jeg også med munden. Og CSGO. CSGO, det er ret godt. Jeg prøver med CSGO. Nej. Det ser jo bare, fordi den anden... Det ser jo bare... Fordi der er en... Kommer jeg vist til Jeg ved ikke, om der er random game. Der kommer flere video. Det var lige den første. Venter lige. Så awesome for dig. Den første video for Jamen, dig. det var den video. I ved, hvor mange Vi ses videoer nok jeg... en anden gang. Men, Hvad siger du, Mark? hej.